Velkommen til The Late Night Show After Dark, en videopodcast, hvor vi gennemgår sidste denne uges afsnit. Og hvis ikke du har set denne uges afsnit nu, så er det bare at trykke på linket, fordi der kommer knald på, og Nadia Hansen på Paradise Hotel er i huset, og vi er drøm hygge os. Yes. Det er jo en videopodcast, så til alle jer lytter, der også lytter med, husk at give 5 stjerner. Det er jo en gratis podcast, så husk det. Det skal jo ikke komme an på det. Og jer, der ser med, like. Subscribe, eller like, subscribe. Dagens podcast. Er det en pizzakast, du laver, Sebastian? Nej, det er en podcast, men det var en videopodcast, faktisk. Dagens videopodcast er sponsoreret af Luigi's Pizzeria. Vi laver pizza hos Luigi's. Du kan få normal pizza og stor pizza. Vi har mange slags. Vi også laver pomfrit og durum. Det tager ikke lang tid. Det tager ikke lang tid. Kun 10 minutter. 15, hvis der er mange kunder. Du kan også spise her eller tage med hjem. Du bestemmer. Så kom ned til Luigi's. Kom ned til Luigi's. Det smager godt. Små børn får slikkepinden. Ja. Og det var altså dagens podcast-sponsor, Luigi's. Og nede hos Luigi's, der kunne man jo vinde en date i går i afsnittet. Og lige nu tror jeg faktisk, at Kåre er til date dernede. Og det er fint, at han er dernede hos og der og være på date. Og det tror jeg bare, at... ringer ned for at se, om jeg kan få en pizza. Fordi jeg er småsulten. Så nu ringer jeg lige derned til Luigi's. Så må vi se, om de har tid til at lave pizza, eller om de er travlt med alt sammen at være på date dernede. Sådan er det jo. Luigi Pizzeria, goddag. Goddag, Luigi. Eller goddag, Hassan. Det er Sebastian. Goddag. Må jeg bestille en pizza? Ja, øjeblik. Ja, øjeblik. Det er i orden. Må vi se, om der er tid til det. Og man kan få lidt pizza. Det kunne være lækkert. Luigi Pizzeria, goddag. Ja, goddag. Er det Hassan igen? Ja. Ja, jeg skal bestille en pizza. Ja, hvilken slags? Jeg skal bestille med pepperoni, men inden jeg fanger dig, så skal jeg bare lige høre... Vil du have dressing? Vil du have dressing på pizza? Ja, ekstra dressing. Men jeg skal bare lige høre dig, mens jeg har dig. Er der... en pepperoni med dressing? Ja, jeg skal bare lige høre, mens jeg har dig. Er Kåre nede hos dig? Jeg kender Kåre. Det tror jeg, du gør. Men det er er der en dreng og en pige på date nede hos dig? Det er mange kunder. Vi har plads. Du bare kom og spis. Ja, det var du ikke. Så jeg kunne komme ned, og skal bare lige høre, om Kåre er dernede sammen med Nadja. Eller sammen med en lyshåret pige. Ja, Robert. Er der nogen, der svarer? Er der nogen, der svarer? Jeg kender. Okay, så Kåre er dernede. Ja. Okay, så jeg skal bare lige høre dig, om de har kysset. Hvad? Hallo? Jeg vil bare lige høre, om de har kysset. Jeg bare laver mig. Han spiser mig. Okay. Han spiser okay. 3 portioner spaghetti. Ja. Okay, men jeg vil gerne have leveret den der pizza ud, så. Ja. Ja. Bare lever den hjem til mig. Hvor du bor? Jeg bor i Stillinge. Det her tager 10 minutter, kvarter, max. Okay. Jamen, vi ses. Javel. Farvel. Nå, det var ikke meget snud og sladder, man kunne få at vide. Men det er sådan set også fint nok. Men nu er vi kommet til et af de segmenter, som jeg har kaldt en rigtig bummert. Vi skal kigge på en lille bummert, som Kåre lavede i afsnittet med Alex Høgh Andersen. Og nu tror jeg... Prøv at se godt med her, fordi at det her, det er ikke for sarte sjæle. For så er det nemlig blevet tid til Halløj og Carbo Karogi ude i bilen godt med op, Alex Høgh Andersen. Der kommer der, skal vi bare afsted, så det bliver sip. Så er det. Prøv lige se her. Jeg tager en lige slow motion. Prøv at se der, og så ram en hånd. Prøv lige at se her. Nu zoomer jeg lidt ind her. Prøv at se. Hånden skal være der. Nej, den skal ikke være der.
mig, mand. Fra 1 til 10. 10. Okay, og nu skal I se noget helt vildt sensationspræget-agtigt. Prøv lige det her. Det bliver sindssygt. Alex Høgh Andersen. Høgh Andersen. Og der skal vi bare afsted. Ej, hvor må det være pinligt at være kåre. Godt, jeg ikke er kåre. Ja. Men jeg tror jeg lige, jeg vil ringe ned og høre, hvornår den der pizza den bliver af. Så lad os lige se, om de har tid til det. Ja, hvad der er muligt der. Luigi Pizzeria, goddag. Ja, goddag. Det er Sebastian igen. Hvor bliver den pizza af? Den er på vej. Du skal have mere. Du er sult. Jamen, jeg vil bare lige høre, om der er noget nyt i sagaen om Kåre og Nadja. Har du noget nyt der? Hvad? Har de kysset, eller har de... Er de rykket tættere på hinanden, eller har de bestilt noget? Hvem? Ja, altså Kåre og Nadja, dem vi snakkede om før, Hassan. No, yeah. Det er sultne drenge. Mm. Nej, de er ikke kus, han kan godt lide duft. Han dufter meget. Dufter han til hende? Ja, han dufter. Det sig, kan du gå over til ham og sige, at han ikke skal dufte til hende? Nej. Okay. Hvad nu hvis jeg bestiller en ekstra pizza? Ja, hallo? Døden pomfrit. Hvis jeg bestiller en ekstra pizza, vil du så gå og sige, at han skal stoppe med duft? Måske. Okay, så skal jeg have en pizza med pepperoni til. Og jeg skal også have det leveret ud. Pizza med pepperoni? Ja. Og du skal have dressing? Ja, jeg skal have dressing på, ligesom før. Så går du over nu og spørger dem, og siger, at han skal stoppe med duft til hende, fordi det skal han ikke gøre på de pizzerier. Aftale. Ja, det okay. Jeg siger. Du siger det. Godt. Og hvor bliver det? Så får den pizza leveret ud, ikke Hassan? Job. Hey, du er i Danmark, der arbejder vi grundigt. Ja, inshallah. Ja, præcis. Kan du have det godt? Ja. Godt, du. Hallo? Så lader jeg en bog. Ja. Jamen, så er vi kommet til et af de segmenter, som Kåre plejer til at sige af, men fordi han ikke kunne dukke op i dag, så bliver det mig, der tager mig af. Og i dag hedder det Kåres top 3 over... Ja, kom. Hej, så sjovt, du bestilte pizza. Ja. Nå ja. Okay. Nå ja, vi skal have fik. Ja. Tak skal du have. Gå din vej. Okay. Pinligt. Nå. Ja, han sagde lige kysset, så det er fint. Men... top 3 over dårlige egenskaber ved Kåre. Og tredjepladsen, den er, jeg synes, han er grim. Kåre er mega grim i forhold til mig, og det har vi også blevet enige om mig om. Nummer 2, han er ond. Ondskab. Hallo? Hvad sjovt, du bestiller ind til pizza? Ja. Ja. Nå. Nummer 2 er, at han er ondskabsfuld, og nummer 1 er, at han er dårlig til at gå på date. Og det blev vi alle sammen. Hallo? Skal du også bestille nummer 9? Nej, jeg har ikke bestilt nummer 9. Skal jeg ikke komme ind? Nej, du kan blive der. Og så gå ned til Hassan og sige, at jeg ikke skal have den pizza. Hey. Gør dit arbejde ordentligt. Ups. Det skal jeg ikke tage af. Ring jeg lige ned. Få styr på den situation. Ja, goddag. Det er kraftedeme løgn. I bliver ved med at give pizzaer ud.
Det er ikke mig, der skal have pizza. Hvad du siger, du bestiller pizza? Jeg har ikke bestilt pizza. Jeg tror, den er 14 nummer 16 til dig. Jeg har ikke bestilt den her pizza. Kender du det der Mario Kart? Nej, jeg kender ikke Mario Kart. Pizza. Vi bringer pizza. Gå ud med dig. Du skulle have pepperoni med fris. Ja, jeg har fået to. Jeg bliver ved med... Stopper det. Gå din vej. Hvorfor bestiller du... Bliver I ved med at sende pizzaer ud? Jeg har ikke bestilt pizzaer. Hvad? Det kan godt være, at jeg er sulten. Men I bliver ved med at banke på min dør. Og give pizzaer ud, og jeg vil... Her, snak med din chef. Der er børn, der sulter i Afrika. Hey, Hassan. Han vil ikke have de der pizzaer, mand. Vi kan ikke... Han skal have pizza. Ja, han skal have pizza. Lige nu, nu tager du den fucking pizza, mand. Din anden... Fuck dig. Nu har jeg fået 4 pizzaer. Nu stopper det. Nej, jeg lukker ikke op for jer. Hallo. Jeg skal pinde tilbage, mand. Tak. Hvad tror du, det er det her, mand? Prøv lige at høre her. Hassan. Jeg skulle bare høre, om jeg kunne få... Hvad? Øjeblik. Hvad? Jeg kan ikke mere. Hassan. Sig til dem, de skal kysse. Mine damer og herrer, tusind tak for i aften. Det har været for røgelsens fornøjelse. Se med igen i næste uge, hvor vi får besøg af Rasmus Brohave.